et stort problem. Jeg har tabt sækken med ønskesedlerne i. Ved du, hvor du har tabt den? Eller har du nogen idé om, hvor den er henne? Jeg ved det ikke, men jeg tror, det var i Smalby. Der synes jeg, kagen blev lidt lettere. Den klarer vi. Hør her. Jeg har googlet julemands sæk, og den har et specielt kendetegn. Det lugter lidt af rensdyr. Det er sgu da for nice. Skal vi ikke se, om det er den sæk, har Storm har taget? Shit, ja, skynd dig, gem dig. Den er her jo ikke. Det var da til, at sækken ikke er her. Hvad skal vi så sige til julemanden? Det ved jeg ikke. Det er bare til den nye. Hvem er I? Jeg er ganske normalt skolebørn. Hvor meget har I her? Ikke så meget. Mød os i Skulder kl. 16.